Velkommen til den guidede meditation. Jeg er. Sæt dig godt til rette, enten på en stol eller på en pude på gulvet. Det vigtigste er, at du sidder behageligt i en stilling, hvor du på en og samme tid er ret i ryggen og afslappet. Luk øjnene og synk indad. Det vil sige, slip lige nu, hvad end der er sket før i dag, og hvad end der skal ske senere. Tag en bevidst beslutning om at give dette nu 100% opmærksomhed. Mærk først dine fødder på gulvet, eller hvor du har dem. Mærk dernæst enden, der sidder tungt på gulvet eller på stolen. Og lad så din opmærksomhed vandre op igennem din rygsøjle. Mærk hele rygsøjlen, der rejser sig og strækker sig opad. Lad dine skuldre hænge tungt og afslappet, og før så endelig din opmærksomhed til toppen af dit hoved. Mærk dit allerøverste punkt. Og lad så din bevidsthed favne hele din krop, som den sidder her, uden dom. Det vil sige, mærk kroppen med din kærlige, ikke dømmende opmærksomhed. Og bliv så bevidst om dit åndedræt. Træk vejret ind igennem næsen, og på udånding slip der med et suk luften ud igennem din mund. Træk vejret ind igennem næsen, og slip ud igennem munden. Fornem, hvordan luften, du trækker ind igennem næsen, er let kølig, og hvordan din krop har opvarmet luften, som på udånding gennem munden føles varm. Og lad nu dit åndedræt blive roligt. Lad både ind- og udåndingerne ske gennem næsen. Og begynd så i dit indre at sige jeg på hver en indånding og er på udånding. Husk, at det blot er 2 ord, du gentager. Hver eneste gang dine tanker vandrer, fører så opmærksomheden tilbage til åndedrættet og den indre gentagelse af jeg på indånding og er på udånding. Fortsæt i dit eget tempo og følg din egen vejrtrækning, imens du sidder nogle minutter i stilhed. Husk, at det er helt normalt, at tankerne kommer og forstyrrer dig. Før blot opmærksomheden tilbage til vejrtrækningen og ordene, når det sker.
Afslut nu den indre gentagelse af ordene jeg er. Og sid et øjeblik og mærk hele kroppen efter meditationen. Tag dig nu god tid til stille og roligt at vende tilbage. Begynd langsomt at bevæge dine fingre og tæer. I dit eget tempo, lad du så bevægelserne sprede sig i din krop. Og når du er klar, så strækker du stadig med lukkede øjne, armene op over hovedet. Stræk hele din overkrop. Åbn så øjnene og find dig et punkt i gulvet, du kan fokusere på, imens du vender dig til at være tilbage. Tag dig god tid til at komme tilbage til dagen.